Mit navn er Dennis Oppersund, og jeg elsker grillmad. Jeg vil våge at påstå, at jeg er en af Danmarks mest erfarne grillmadspisere. Jeg har blandt andet befalet tre af Midtjyllands bedste og klassiske grillbarer. Og derfor har jeg besluttet mig at tage ud og besøge og få dem til at lave tre af mine grillfavoritter. Det bliver spændende at se, om de kan leve op til mine standarder. Jeg vil undervejs give point i form af remouladeklatter. En er mindst, og seks er højst. Velkommen til Tutte Grillbar. Først stop bruden af et lille by Kjellå. De skulle have en af Midtjyllands bedste ribben sandwich. Og jeg håber, at de har nok til mig. Hej. Hej så. Jeg kunne tænke mig en ribben sandwich. Luksus, hvad indebærer det? Der er sovs på. Så skal jeg have sovs med. Ja, tak. Ja. Savl, det begynder at dukke op. Ja da. Tak for det. Så er det sket for ham. Oh. Da jeg får en ribben sandwich i munden, så er jeg på vej deroppe. Oh. Der er jo alt, hvad det skal være. Kødet er bare smager af. Det er første gang, jeg har prøvet at få sovs i en ribben sandwich. Men det er ikke sidste gang. Oh, det er jo gudemad. Man er nødt til næsten at slikke tallerkenen efter det. Jeg er ikke helt mæt. Jeg kan godt lige tage en lille ting mere. Bare lige til at slutte på. Der er plads herovre. Kan jeg bede om en hotdog? Ja, tak. Tusind tak. En hotdogs kan man altid starte på. Man kan også altid slutte på den. Spisehuset får 4 ud af 6 remouladeklatter. Næste op på ruten er grillbaren Den Lille Forskel. Den ligger i Hersten. En lille by nær Aarhus. Her skal jeg ind og have en af mine favoritter, hotdogs. Og jeg har specifikt hørt om en ribbens hotdog, som jeg ser stor frem til at sætte tænderne i. Hej. Hej. Ribbens hotdog med en pølse i. Okay. Meget lille sted. Der var ikke plads til den vilde. Men der var der plads til mig. Tak for det. Første tanke, jeg har om det her, det er jo himmerige. Og da jeg tager den første bid, jamen... Det er nok noget af det bedste, jeg har fået i mands minde. Det er jo bedre end 6 år mere. Nu er det bare... Comshot på comshot. Ribbens hotdog, den var meget værd for mig. Man står helt og knipper ben for ikke at glatte ud over det hele. Jo. Ej, det... Den kombination... For satan også da. Der er intet, du kan sætte en prik på med maden. Den Lille Forskel skal have det store tal 5,5. Hvis jeg kunne give dig den halve, så ville I få den. Men 5 bliver punkt. Mit sidste stop i dag er Hobro Grill. Her skulle de være kendt for deres klassiske bøfsandwich. Hey, den bøfsandwich hos Hobro Grill skal jeg virkelig trække benene væk under mig. Så skal det være en hjemmelavet sovs, hjemmelavet bøf. Velbekomme, mester. Tak for det. Da jeg får sat tænderne i det. Jeg er på grænsen af at være tudefærdig over det. Så ringe meget. Sovsen i bøfsandwichen var ikke en bøfsandwich værdig. Den var kedelig. Den var melet. Det er trist. Jeg står jo her og bliver lidt vemodig over, at maden ikke er i top. Jeg havde håbet på at få en bøfsandwich med det hele og få en bøf sandwich med en kedelig sovs. Hobro Grill skal have 2 remouladeklatter ud af 6 mulige. På grund af en sovs, der var melet, og på grund af rød kød.
Kan jeg bede om toiletnøglen? Værsgo. Tak for det. Jeg havde et lille problem til sidst. Jeg var fuld, så jeg var nødt til at rende på tunnen. Det skulle gå stærkt. Ellers gik det galt. Den danske grillmad. Der er et håb. Det er stort mange steder. Men den kan stadig vokse mere endnu.